det er så lidt knap nu, eller hvor meget du er stresset under? Jo, jeg er ikke under større stress end Må jeg tage billeder samtidig? Ja, det må du da gerne. Jeg kan godt finde på at misbruge dem. Hvad siger du? Jeg kan godt finde på at misbruge dem. Ja, det er jeg jo indforstået med. Det er jo, hvad der kan ske. Ja, jeg tager lige video af det. Så. Ja. Det er da spændende. Og vi er jo glade for, at vi har nogen over på Christiansborg, der er stændig ved at sige, hvad moral er også. Det er jeg glad for at høre. Ja, det er Jeg tænkte, hvis vi måske skulle holde lidt sammen. Ja, for søren da. Det er flot. Den går jeg gerne med. Jeg håber, du kan passe den. Altså, har jeg Nå, må det ikke, jeg kan? Så har jeg nummeret den til dig. Ja, den er måske lidt stor. også? Den er måske lidt stor. Det er nok bedst, hvis det lige er nummer, men jeg tror faktisk. Den er lidt bred i det. Tusind tak for den. Så er den ind til dig. Tusind tak. Ja, selv tak. Vil du ikke have den her med så? Hvad, det er din? Nå, det er min. Er det en? Ja, jeg tænker, at vi byttede til lidt. Jamen, det er fint. Jeg finder en anden, der gerne vil komme med. Så finder jeg en til dig. Alle kompromisfri til og forbeholde den sande. Jo, kan I høre mig? Sødeligt. Det er rigtigt, som Elisabeth siger. Før folkeafstemningen i 92, der havde vi fremlagt en plan for, hvad der skulle ske, hvis det blev et nej. En plan, som i øvrigt også de andre bevægelser, som var imod nej, som var for et nej, at de accepterede. Og det vi sagde, det var ikke en afstemning om medlemskabet af EF. Vi vidste jo godt, at det handlede det ikke om, og vi vidste også godt, at hvis det blev temaet, så havde vi ikke en chance for at så vinde den folkeafstemning. Og det var alle enige om, at det var ikke noget med, at vi skulle melde os ud af EF, hvis det blev et nej. Og det vi så ligesom sagde, det var, det her det handler om, hvorvidt EF, som det hed dengang, skulle sådan give en egentlig politisk union. Union som forstået som en bevægelse imod et Europas forenede stater. Og det var der faktisk mange, der gerne ville have på det tidspunkt, og havde arbejdet for. I både 60'erne og så 70'erne. Der er mange sådan, der er lidt gråhåret her, kan jeg se, ligesom mig, som kan huske de der diskussioner, der var. Genso Colombo-planen hed den, og Davignon-planen, og alle mulige planer, der var der i 70'erne og så 60'erne. Og det ønskede vi ikke. Vi ønskede, at EF stadigvæk, Europa stadigvæk skulle være baseret på et samarbejde mellem nationalstater, men at vi skulle samarbejde. Og det vi især så i traktaten der, det var 4 områder, som i særlig grad gik i retning af et Europas forenede stater. Det var en fælles mønt, det var fælles forsvar, det var et fælles borgerskab og et fælles retssystem. Det er sådan 4 meget, meget, meget karakteristiske områder for en stat, at man har kontrol over det. Og derfor så fik vi så gik vi efter nejet. Så kom der forhandlinger i gang i løbet af efteråret 92. Den daværende regering ønskede i første omgang ikke at så deltage i de forhandlinger. Så startede Poul Nyrup Rasmussen og Marianne Jelved og mig, socialdemokrater, jeg ser det så de radikale, vi startede så at forhandle på Poul Nyrup Rasmussens kontor. Det var meget utraditionelt, kan man sige, at en så stor aftale skulle forhandles på kontoret hos lederne af oppositionen på det tidspunkt. På et tidspunkt der lugtede Uffe Ellemann lunden, og han kaldte mig over til en samtale. Så siger han så, vi ved jo godt, hvad det er, I sidder også og laver. Så. Vil du ikke lave den sammen med mig, siger han så. Det var en tilbud, han kom med der. Det synes jeg ikke, at jeg havde behov for på det tidspunkt der. Så vi kørte videre og blev så færdige der i oktober måned med det, der hed det nationale kompromis. For mig var det ikke et kompromis bare mellem partierne på Christiansborg. Det var også et kompromis i befolkningen. Fordi det, som jeg var optaget af, det var, at den der gamle ja-nej-diskussion, som man havde haft siden 72, synes jeg var ved at blive ufrugtbar. Fordi det var efter murens fald, og vi stod med en masse nye ting i Europa, vi skulle forholde os til. Så jeg synes, at der kunne være grundlag for, at vi fik en ny måde at diskutere Europa på. Og på et grundlag, hvor vi sagde, at okay, vi accepterer medlemskabet af EF, men vi er imod, hvis det udvikler sig til et Europas forenede stater.
Og det er så det, der var grundlaget for de her 4 undtagelser, som kom ind der i efteråret 92. Det blev så cementeret ved et topmøde i december 92 i Edinburgh, i det, der hedder Edinburgh-afgørelsen. Og det så, har det så stået sidenhen. Dengang var der mange, der påstod, at det ikke ville holde, at det var fodbold fidus. Og det gav også SF nogle vanskeligheder i folkeafstemningskampagnen i 93. Men det har vist, at det har holdt. Det har jo holdt. Og der er jo ingen, der på et tidspunkt har overvejet muligheden af, at de skulle ophæves uden en ny folkeafstemning. Man forsøgte en gang i år 2000 omkring ømuen. Det blev et nej på det tidspunkt. Og nu skal vi igen til folkeafstemning om det retlige forbehold. Når jeg nu og SF, vi i denne her gang siger ja, så skyldes det, at sådan som vi ser det retlige samarbejde, er det noget helt andet i dag, end det vi selv diskuterede der i 92. Det vi var bange for, det var sådan et europæisk retssystem. Med fælles europæisk strafferet, med fælles europæisk politi, sådan et europæisk FBI, med fælles europæisk lovgivning på alle mulige områder, fælles europæiske domstole, som ligesom skulle ind og så overtage de nationale domstole, de nationale politimyndigheder. Det vi ser i dag er noget fuldstændig andet. Vi har stadigvæk de nationale politimyndigheder, de nationale domstole, nationale anklagemyndigheder. Det her lægger op til, det er et mere intens samarbejde mellem de nationale myndigheder. Og det er specielt i det, der hedder Europol, som har udviklet sig sidenhen, fordi kriminaliteten er blevet stadig mere grænseoverskridende og international. Så har man udviklet det der politisamarbejde. Dansk politi er meget glad for det, og det hjælper dem meget, når de skal opklare forbrydelser, der går over grænserne. Og det synes vi, at det er vigtigt, at vi kan deltage i. Det kan vi ikke næste år, fordi der bliver det overstatsligt. Så vil vores undtagelse begynde at træde i kraft, og derfor så, hvis vi ikke gør noget, så ryger vi bare ud af Europol-samarbejdet. Vi kan måske få en parallelaftale, det ved jeg, det kommer vi ind på senere i aften, ved jeg. Men vi ved ikke, hvordan den bliver, hvor god den bliver, hvornår vi får den. Det er særdeles usikkert. Det synes vi er vigtigt. Dertil kommer, og det er det andet, jeg så skal sige, det er, at vi jo også skal stemme om nogle retsakter, vi har tilvalgt. Vi har fået en tilvalgsordning, hvor vi kan vælge til det, vi godt kan lide, og vælge fra det, vi ikke kan lide. Det er sådan set en meget, meget attraktiv ordning, synes jeg. Det minder lidt, den er helt som man har i Storbritannien og Irland, og det giver os muligheder for ligesom at sige, at okay, der er nogle fornuftige ting, så er vi med, er det ufornuftigt, så er vi ikke med. Og der har vi så sagt, at der er nogle fornuftige ting, at det, der er vedtaget indtil nu, der er så 22 retsakter, som giver rettigheder. For eksempel, hvis en kvinde, som fortæsker sin mand, hun får et polititilhold, hvis hun tager til et andet EU-land, så skal hun i dag søge om et nyt polititilhold. Nu gælder det polititilhold også i andre EU-lande. Hvis en virksomhed går konkurs og bor i et andet land, så er det da svært at få pengene hjem igen. Nu får man en bedre mulighed for at få de penge hjem igen. Med andre ord, en række ting, der er grænseoverskridende, som vi nu får bedre mulighed for at håndtere, at adressere. Derfor synes jeg, at det her, det betyder, at vi kan blive i Europol. Det giver en lang række fordele for almindelige mennesker i Europa. Så derfor anbefaler vi et ja, og som sagt, det er noget helt andet, end det vi sagde nej til i 92, og vi forbeholdt for i 92. Tak for ordet. Tak. Jo, det har jeg tænkt mig helt gerne. Jeg skal i hvert fald have nogle andre notater med. Nej, må jeg godt sige, at, og det ved jeg, det bliver sagt før enhver afstemning og et hvert folketingsvalg, det her, lige præcis det her, det er det vigtigste. Men den her gang mener jeg det faktisk, at det er en umådeligt væsentlig beslutning, der skal tages. Det er pudsigt nok, de to ting, som er ved at smuldre i Europa, nemlig Schengen og euroen. Det er jo de to ting, som ifølge en tidligere EU-kommissionsformand Jacques Santer sagde skulle holde Europa sammen. Det var limen, det var Schengen, og det var euroen. Og vi må sige, at begge dele svømmer i stor stil.
Euroen tror jeg, der er mange danske politikere nu, der er utrolig glade for. Det blev et nej til det, da vi stemte om det i år 2000. Og Schengen, ja, det samarbejde er jo ødelagt. Schengen er ikke længere eksisterende. Stort set alle andre lande end Danmark er i gang med at lave kontrol ved grænsen. Dublin-forordningen er også brudt sammen. Er det tiden, midt i det, at gå ind i noget, som giver EU magt? Det har jeg svært ved at forstå genialiteten. Altså, hvorfor skulle man gå ind og tilbyde endnu mere magt til EU, når det sejler på den måde, som det gør? Det er det afgørende for mig. Afgørende er også, at det her, hvis det bliver et ja den 3. december, så er det uafvendeligt. Og så kommer vi aldrig til at stemme om de her ting mere. Vi aner ikke, hvilke retsakter der ligger, der ikke er gået i gang endnu. Vi aner ikke, hvad det er, der venter os forude. Så siger vi ja, er vi nødt til at gå med i det. Så vigtigheden er meget afgørende for mig. Og så grænsekontrollen, der betyder rigtig meget for, at vi oplever i aften, at min anden nej-ven her har en anden indgang til det, end vi har. Sådan har det jo altid været ved de afstemninger, der har været. Vi må være især fremhæve det, som vi finder er det rigtige. Det er også sikkert på fedt, vi gør. Men for mig er grænsekontrollen helt afgørende. Hvis det bliver et ja den 3. december, kan vi aldrig nogensinde mere få indført den fulde, permanente grænsekontrol med politi og toldere, som rigtig, rigtig mange danskere ønsker. Det ved jeg også ved de målinger, der har været, at det er noget, det man lægger allermest vægt på. Specielt i den folkevandringssituation, vi er i nu. Er min tid gået? Ja. Jeg får til at vejlede til at sige. På igen. Ja, det gør jeg. Tak. Ja. Tak for invitationen til at komme og deltage i det her. Så årsagen til, at vi skal have den her afstemning, er jo, at vi ryger baglæns ud af Europol, hvis det er sådan, at vi får et nej. Så er der nogen, der siger, Bent, er du ikke lidt miljøskadet? Jo, jeg har været medlem af min fagforening i Dansk Politi i 40 år. Jeg har været politimand i 25 år, så kan det godt være, at jeg er lidt miljøskadet i den retning. Men for mig synes jeg, det er utrolig vigtigt. Det er jo derfor, vi har afstemning. Var det ikke tilfælde, så har vi ikke haft afstemning. Og det er rigtigt, nu taler jo man om suverænitet, kan jeg høre her fra Sørens side, hvor vi formentlig også at vide fra den anden side lige om et øjeblik. For mig er det vigtigt, at vi har 2,9 millioner politifolk, der arbejder ufatteligt tæt sammen. Jeg synes nok, den sidste uge har vist, at det er vigtigt, at vi kommunikerer og arbejder med tæt sammen. Vi aner ikke, hvad der sker, hvis vi får et nej. Får vi et B-medlemskab? Får vi et C-medlemskab? Det er der ingen, der kan give et svar på. Heller ikke de to herrer, jeg har siddende ved siden af mig i aften. Jeg synes, det er utrolig vigtigt, at vi er deltagere i det her. Og så er det med suveræniteten. Afgiver vi så ikke suverænitet, når vi nu er... Jo, det gør vi. Danmark har haft sin fulde suverænitet mange gange. Det havde vi i 1864. Vi har også haft fuld suverænitet i 30'erne. Der forbød man at spille Kai Munks skuespil på Sønderborg Teater, fordi der kom en telefonopringning fra Tyskland. Det samme var det Søjer på Det Kongelige Teater, fik man heller ikke lov til at fremføre, fordi tyskerne ikke ville det. Vi har faktisk afgivet masser af suverænitet til det, vi i dag kalder indre marked. Indre marked er jo en puljende, man puljer suveræniteten. Og det synes jeg, man skal tage med, fordi i dag er der vel ingen, der vil påstå, at indre marked ikke har været en fantastisk succes, både for de nye lande, vi har taget med ind under paraplyen og alle vi andre. Danmark er blevet rigere som nation af at være i det indre marked. Så står vi altså med en række ting her, hvis vi får et nej, som vi får svært ved at håndtere. Vi er allerede ved at lave det her PNR-system. Det er, at man registrerer alle flypassagerer i hele Europa, ud og ind, hvornår rejser det, hvem rejser det. Det skal selvfølgelig køre sammen med Europols register for foreign fighters, så vi kan se, hvad det er for nogle klovnører, der ligger og flyver til Istanbul og tager til Syrien. På samme måde, der vil jeg gerne sige, at jeg hører jo, at nu afgiver vi det hele. Problemstillingen ved det her er, at vi får en tilvalgsordning. Danskerne kan sige nej, og de kan sige ja. Det er faktisk sådan, at hvis vi får et ja, så er det Folketinget, der bestemmer. Er det nej, så er det sgu EU, der bestemmer, fordi vi så må komme med hatten i hånden og sige, kan vi ikke få lov at være med. Så det er egentlig lige modsat af det, der står, når der står nej tak på en af plakaterne herude på gaden. Jamen, så er det jo EU, der bestemmer, hvor meget vi skal være med i, når vi skal til at forhandle en aftale.
hvis juridiske grundlag vi overhovedet mener noget af for nærværende. Så der er ikke andet at sige, at for mig er det utroligt vigtigt, at vi stadigvæk er med, og det er en tilvalgsordning. Det vil sige, at vi kan vælge alle de retsakter fra, vi har lyst til i fremtiden. Og så ved jeg, at der er en mistillid til politikere. Det har jeg oplevet også på min egen krop, vil jeg gerne sige til jer. Da jeg stod på Hotel Marstal i 1994, så gerne vi i Folketinget, kom der en ældre herop til mig og sagde, Bent, jeg forstår ikke, du er politimand i øjeblikket, der er 97% af befolkningen tillid til dig. Hvis du nu kommer derind på Christiansborg, så er det kun 3%. Jo, tak. Det er måske derfor, du er flygtet til Bruxelles. Jeg ved ikke, om det så er bedre dernede. Nå. Nej, der er nogen, der skal være sat den. Det er godt. Tak for invitationen og tillykke med det flotte fremmøde. Jeg vil starte med et lille billede på, hvad det er, vi skal stemme om, og hvad afstemningen handler om. Vil jeg stille jer et spørgsmål? Er der nogen her i salen, der kunne finde på at aflevere deres kreditkort med tilhørende kode til en tilfældig forbipasserende? Nej. Ja, måske lige nu, fordi det er sidst på måneden, så fart for, at kontoen den bliver tømt, den er ikke så stor. Men da der samtidig følger en klausul med, at I ikke kan spærre jeres konto, så når næste gang der kommer penge ind, så er der noget at trække. Så vil I nok ikke gøre det, vel? Men det er det, afstemningen handler om. Et billede på det retspolitiske indhold. Fordi det betyder, hvis befolkningen stemmer ja den 3. december, så har man per 4. december og i uendelig fremtid, lige så længe vi er medlem af EU, overladt det til et tilfældigt flertal i Folketinget at afgøre, i hvilket omfang vi skal være omfattet af EU's retspolitik. Og der er jeg nødt til at sige, at det handler jo altså om meget andet og mere end Europol. Hvis det kun var det, så tror jeg egentlig, vi havde fundet en løsning på, hvordan vi kunne afgøre det. Så kunne ja-siden jo have taget imod nej-sidens tilbud om at sende Europol til folkeafstemning som et separat spørgsmål. Det er jo i sig selv en erkendelse af, at det handler om meget mere end det. Lige nu er der 678 vedtagne retsakter inden for det retspolitiske område i EU. Der er 171 nye forslag til nye retsakter på vej. Og der er ingen, der i dag kan sige, hvor mange 100 eller 1000 retsakter, der vil blive vedtaget i EU i de kommende år. Og hvis man stemmer ja den 3. december, så har man overladt det til et hvilket som helst flertal i Folketinget på en stemme, en sen fredag eftermiddag i Europaudvalget, og afgøre, om Danmark skal tilsluttes den eller hin, eller dem alle sammen. Det er det juridiske indhold i den her afstemning. Det er lidt vigtigt at få det med. Hvad Europol angår, alle går ind for et europæisk politisamarbejde. Alle går også ind for det, vi allerede er med i, nemlig Interpol. Alle går ind for et politisamarbejde på nordisk plan, som vi har været med i årevis. Og alle går ind for et faktisk rimelig effektivt samarbejde, vi har med lande omkring Østersøen, ikke mindst til bekæmpelse af menneskehandel. Det går alle ind for. Det handler om, hvem skal bestemme. Er det befolkningen, der skal bestemme, hvilke love, der skal gælde i Danmark på det retspolitiske område, eller vil man overlade den magt til EU? Så det er et grundlæggende demokratisk spørgsmål. Det er også et retssikkerhedsspørgsmål. Min tid er færdig, så jeg kan bare sige, at vi skal ind og diskutere nogle af de retsakter, der er. I dem alle sammen er der fordele og ulemper, men der er altså nogle af dem, hvor de retspolitiske problemer, de retssikkerhedsmæssige problemer, de er så store, at man kan sige sig selv, det skal vi ikke overlade til EU at bestemme. Så det er baggrunden for, at Enhedslisten anbefaler et nej. Tak for ordet. Tak skal du have. Jeg vil gerne sige tak for ordet, Lisa Svane, og jeg vil gerne lige have lov til at præsentere mig også, og jeg hedder René Erp, så jeg kommer fra Græsrodsbevægelsen. Kan du ikke tale lidt højere? Jeg elsker at blive afbrudt. Jeg har en sindslidelse, der hedder posttraumatisk stress. Det betyder, at jeg skal koncentrere mig ekstra for at sige det, jeg gerne vil sige. Så angrib mig bare med det samme. Jeg tror ikke, det var den. Det var faktisk, fordi jeg var kommet til at sige, at man godt måtte råbe op. Så derfor, I må tage mig som jeg med det, jeg siger nu. Og, vil du så ikke komme herop? Fordi så kan alle bedre høre dig. Hvis du så vender dig om, så kan de nemlig også høre dig. Jeg har som sagt en sindslidelse, der hedder posttraumatisk stress. Så jeg prøver på at koncentrere mig om nu. Jeg har aldrig været god til at holde taler i forsamlinger, men jeg agter at gøre det. Du skal også kun stille spørgsmål. Og det gør jeg nu. Og det gør jeg direkte til Bent Benson. Jeg ved ikke, om du husker, for mange år siden, der var en Hækkerup, der sad en dag og var fuld og lavede en underskrift, en Nordsø-underskrift-aftale. Om du har ændret det. Mit spørgsmål er til dig, eller jeg erindrer, at jeg mener i hvert fald, at dig og Lene Espersen, I lavede en ny Nordsø-olieaftale. For mig.
Du skal ikke være stolt af, Fantastisk aftale. du skal ikke være stolt af det, men jeg har det rigtig dårligt af i bagbrudt. Fordi så skal jeg koncentrere mig yderligere, og det har jeg svært ved. Jeg spørger dig, Bent Benson, hvad har det kostet den danske velfærdskasse? For jeg vil ikke være stolt over det. Jeg hører nogen, der nævner op mod 30 milliarder, 100 milliarder. Der er store milliardbeløb. Og i dag der har vi en sunken velfærdskasse, så jeg vil ikke være stolt over det, men vi får svaret om lidt fra dig. Er det korrekt? Og jeg spørger ikke om beløbet, men hvor mange underselskaber inden for Mærsk er du aflønnet af i dag? René, nu er jeg så nødt til at afbryde dig, fordi vi sidder en hel masse mennesker her, og vi har en folkeafstemning om 10 dage, og vi skal prøve at blive klogere. Så det må være et spørgsmål, der handler om... Jeg kan godt sige, at det andet er rigtig interessant, men det er et andet sted, det er et andet forum. Det er jeg ked af. Okay. Undskyld, jeg er hård, men... Det er jo ordstykker, der bare bestemmer. Ja, jeg er ked af det. Andre spørgsmål? Jeg hører i hvert fald bare Bent sige ja til mere EU, ja til asociale virksomheder og ja til asociale folkevalgte. Beklager. Tak skal du have. Der er et spørgsmål lidt bagfra. Ja, det er Jørgen Nielsen. Altså, jeg vil meget gerne svare, hvis du vil sende det der til mig, men jeg kan sige til dig ganske kort, jeg kan sige det på 30 sekunder. Jeg blev pålagt af et flertal i Folketinget foretage en genforhandling. Det har jeg gjort. Lovforslaget blev lagt ned i Folketingssalen. Det er et flertal i Folketinget, der har godkendt den aftale. Og jeg kan sige til dig, at den har betydet milliarder ind i statskassen på et tidspunkt, hvor olien var meget dyr. For jeg kan sige til dig, at den aftale blev indgået i 2003, og den anden den løb til 12. Det vil sige, at de år, hvor olien har kostet rigtig mange penge, der er den danske statskasse for rigtig mange penge. Om som et kuriosum, så var det kun Mærsk, det drejede sig om, fordi vi lige har indgået en aftale, eller den røde regering før min borgerlige regering. Og de 30 sekunder vil være gået. Har indgået en aftale, og det vil så sige med de andre olieselskaber. Nu har Holger, han har sådan set lavet en, der er den samme, som jeg lavede. Han sagde, det var en fremragende aftale. Tak for svaret. Tak. Vi tager et spørgsmål. Hvor lang tid har vi? 12 minutter. Du vil også gerne med tog til København, ikke? Ja, der går et tog hele tiden. 30 sekunder til hver, hvis vi skal nå det til. Jeg vil gerne sige, at jeg mener ikke, at EU skal beskæftige sig med hverken ferie, folkepension, dagpenge og lignende. Men der er nogle ting indimellem, der er lidt større. Når vi taler miljø, når vi taler klima, når vi taler indre marked, når vi taler politisamarbejde, så er det vigtigt, at EU står sammen og arbejder sammen. Og det er et Europa, der knager i fugerne. Fordi alle tror, de kan gå deres egen vej, og de kan få alle deres ønsker opfyldt alle steder. Vi har faktisk en domstol, der gør, at de store lande ikke kan tæve de små. Og jeg bliver lidt træt i ørerne, når vi hører Babelstårn i Bruxelles, og jeg skal komme efter jer. Altså, vi sidder jo i kontakt med vores folketingsgrupper her hjemme i Danmark, og prøver på at varetage danske interesser. Når jeg går ud og anbefaler et ja, den tredje, så er det fordi, at vi laver forbeholdet om til en tilvalgsordning, der giver Folketinget magt. Hvis vi får et nej, jamen så er det EU's institutioner, der bestemmer, når vi kommer med hatten i hånden og vil tjekke os ind i og få aftaler på det ene og det andet og det tredje. Så derfor, jeg har en klar anbefaling i at stemme ja. Philip Sørensen? EU bestemmer allerede over feriepengene, Bent. Til en oplysning, så har kommissionen sendt os en åbningsskrivelse, fordi de mener, at den danske ferielov er i strid med EU-retten. Jeg synes også, at det betaler penge ud af sammen. Det er nok gået op for, at Enhedslisten anbefaler at stemme nej. Og det er vigtigt at forstå, at det primært er af hensyn til demokrati og retssikkerhed. Hvis man mener, at det er den danske befolkning, det danske folketing, der skal bestemme, hvilke love, der skal gælde inden for hele det retspolitiske område i Danmark, så skal man stemme nej. Hvis man mener, det er ligegyldigt, eller at der kan være nogle kortsigtede hensyn, så skal man stemme ja. Så enkelt er det, fordi den afstemning betyder, hvis vi siger ja den 3. december, så har vi overladt det til et flertal i Folketinget på én stemme, og afgøre, i hvilket omfang Danmark skal være omfattet af alle de regler, der allerede findes, og alle de regler, der kommer i fremtiden inden for hele EU's retspolitiske område. Så det er vores anbefaling. Ja. Tak. Man kan altid finde en masse fejl ved EU. Og ved Gud Danmark. Det er det også i forhold til det danske system. Jeg synes, vi er nødt til at betragte EU som
en forlængelse af det danske demokratiske system, hvor vi har en politisk kamp her i Danmark, men det er også en kamp, vi fører i Europa. EU er sådan set hverken det ene eller det andet på forhånd. EU er, hvad EU bliver gjort til, at de mennesker, der bor i Europa, i de europæiske lande, de politiske kræfter, som er i Europa. Det er derfor, at vi på venstrefløjen for SF, og ikke som Finn og Enhedslisten, at vi siger, at vi går ind og bruger EU som en kampplads. Det er en kampplads som den danske kampplads. Hvor vi som venstreorienterede skal gå ind og så påvirke udvikling i en grøn retning, en solidarisk retning. Og det er det handler om. Jeg synes, man skal lægge mærke til, at den der nationalisme, som er kommet op, det er den yderste højrefløj, der kører den. Den er kombineret med fremmedfrygt, med fremmedfjendske holdninger i alle europæiske lande. Jeg synes, det er meget, meget ubehageligt, at det er blevet sådan i Europa. Jeg vil godt gøre vores til, at vi går ind og bekæmper den strømning, og ligesom går ind og tager kampen op med den europæiske højrefløj, og den aller yderste højrefløj, for at få et Europa, der er demokratisk, som er grønt og som er solidarisk. Det tror jeg godt, vi kan. Og det er også derfor, at vi skal forblive i det retspolitiske samarbejde, i Europol-samarbejde. Vi har flere og flere internationale grænseoverskridende problemer. De skal løses også grænseoverskridende. Derfor stemmer ja. Tak. Jeg vil sige, at grundlovens paragraf 20, som jo egentlig siger, at enten 5/6 flertal af befolkningen, i Folketinget, eller en folkeafstemning kan give internationale organer magt i særligt afgrænsede områder. Den paragraf er til stor irritation for ja-partierne altid været det, men det er folkets garanti imod tilfældige folketingsflertal, der lige pludselig er der. Den forsvinder nu. Paragraf 20 forsvinder nu, ikke fra grundloven, men den forsvinder på hele det område, der hedder retsområdet. Og det er en kæmpemæssig afgivelse af folkets magt, det danske folks magt, over for politikerne i Folketinget. Der er en grund til, at den var der, fordi man er bange for, at tilfældige folketingsflertal kan ødelægge tingene. Og så vil jeg sige til sidst, de europæiske folk, de holder altså øje med, hvad der sker i Danmark. Vi vil blive overrasket over, hvor interesserede de er i den her folkeafstemning, også i andre lande, andre store lande. Det går de altså op i. Det bliver set, da vi stemte nej til Maastricht den 2. juni 1992. Der sagde den daværende premierminister i England, Margaret Thatcher, som jeg Gud ikke var enig med i ret meget, men der var en frisk kvinde. Hun sagde, at hun mente, at det danske folk havde reddet det parlamentariske demokrati i Storbritannien. Det er store ord, og det blev hun citeret for på forsiden af The Times. Det kan vi gøre igen, og derfor anbefaler jeg et nej den 3. december. Tak. Tak til alle fire. Og